Her er der nogle BBC sender til Danmark. I dag, den 20. februar 1944, er det lykkedes en norsk modstandsgruppe at synke det norske skib DF Hydro. DF Hydro transporterede tung vand over til en søen ved Rykene i Telemarken i Norge. Tyskerne overtog i 1940 tungvandsanlæget i Rykene, som er det første kommercielle tungvandsanlæg i verden. Tungvandsanlægget blev bygget i 1934 af Norsk Hydro, med det formål at producere og analysere tungvand, som de kunne bruge til deres forskning i atomkraft. Grundet frygten i Storbritannien for tyskernes evne til at lave atombomber, har det i februar sidste år været forsøgt af englænderne at bombe selve tungvandsanlægget med succes. Men dog fik de ikke sprængt det hele, så der gik ikke længe før produktionen var oppe at køre igen. Det var i Storbritannien meget overraskende, da de regnede med, at der ville gå helt op til 2 år, før tyskerne fik anlægget på fuld drift igen. Men tyskerne skulle cirka kun bruge 2 måneder. Efter dette prøvede englænderne endnu en gang at springe resten ved at nedkaste 711 bomber over anlægget. Men mindst 600 af dem ramte ikke målet. Tyskerne ville transportere det tunge vand, ville det norske modstandsfolk sørge for, at tyskerne ikke fik resten af deres tunge vand med til Tyskland. Så de fik anbragt en 8,4 kg tung tidsindstillet bombe, lavet af plastiksprængstof, der hedder Mobu 808. De havde tænkt sig, at bomben skulle placeres i motorrummet på en lille færge, der forbinder jernbaner sammen. Under aktionen omkom 14 nordmænd og 4 tyske soldater, imens 25 nordmænd og 4 tyske soldater blev reddet. Hele aktionen blev kontrolleret i England, ligesom alle de andre aktioner ved at være i tæt kontakt over radioforbindelse. Aktionen blev udført af nordmænd, der har været i England for at blive oplært i sprængstof, så der ikke hersker nogen tvivl om, at båden vil synke. Nordmændene tog til England og blev lært op i sprængstoffer, af den grund, at de gerne vil hjælpe deres fædreland til frihed. Tung vand, som nævnes i udsendelsen, er en stabilisator, der bruges inden for kernefysik, i f.eks. atomreaktorer. Mich lockt im Hotel nicht.